Ned med 10 gange rundt, tilbage til målstregen. Og op, op, op. Op. Nej, men ikke op. Nej, bare forbi målstregen. Ja, op i kram. Skal de ikke op i kranen? Skal de ikke? Sidste mand op i kranen. Sidste mand op i kranen. Målstregen til det her stykke. Målstregen fra. Målstregen der. Okay, ja. Er I klar? Er du klar, Dahl? Dahl kan man løbe der, hvor du... Magnus klar? Jeg skal nok flytte mig. 3, 2, 1, go! Smadre flasken. Ja. Opkør, opkør, opkør. Hop. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Taberen. Ej, det er fair play i pokalen. To år i træk. Two more years! Eller, nej, okay. Vi så bare det. Godt, Dan. Det er godt. Tillykke med dig. 1 minut og 15 sekunder tog finalen. Vi må hellere... Det er fandme ikke rettet. Jeg er så dårlig til at bælle. Det er også. Men jeg synes, at det gik rigtig godt. Så lad os tage det over. Ja, en op.